Jeg ved ikke mere. Jeg holder fast i en kloak. Og der bliver ved med at komme sådan noget virkelig brun stage op i min udstillingsrør. Jeg ved ikke, hvad det er. Kan I hjælpe mig? Kan I gætte, hvad det er? Forkert, det er lort. Yeah! Stop! Nej, min bil! Din røv, mand. Ikke fest. Du skræmte, det vil du godt, ikke? Ej, hvad nu har jeg fået politiet efter på en crossbane? Nej, jeg har ikke rørt noget. Det var ikke mig. Klart. Skal du ikke tage et crossløb? Ikke nu. Jeg vil gerne køre crossløbet. Hvad fanden er du for en type, du er? Du ødelægger den bare. Nogen grund. Jeg var fri. Det her er sammen. Det er hans gamle bil. Han eksploderede med en fucking bazooka. Yeah. I love it. Oh my god. Hvis jeg bare tager hapsejob. Sig du har bamser. Jeg har bamser. Jeg har bamser. Jeg har store røv. Whoopsie. My bad. Din mor har grimme kartofler. Stunt. Completed. Never mind. Woo! Fuck yeah. Jeg tager hash i mine bukser. Og min numse bag. Nu skal jeg ned og sige hej til Herre Petersen. Kender I ikke Herre Petersen? Nå, okay. Så siger vi det. Gør I ikke? Han er min bedste fan. Jeg er din bedste ven. Det er fuck. Nej! Men kan jeg godt høre dig viske i baggrunden? Og så ved det. Herre Gert. Din Gert Selman. Voller. Oh my god, nu er min løs jo. Du har ikke nogen lussing. Lussing. Var det ikke det, du sagde? Nej, jeg har ikke mere lys. Du er en mor, what the fuck? Det er mor. Det er mor. Det er fælles til en stunt. Siger det bare. Er det her egentlig ikke fælles til en stunt, Nej, det er ikke. Vi laver gameplay i røv. Nå ja. Det glemmer du helt. Nej, der var 3. Ja. Nu filmer jeg her. Nu filmer du det. Du smadrer for bare en families hus, mand. Sag mig det ikke. Nej, helst ikke. Det var en pæn. Der er snart gået 4 minutter. Ta-ta-ta-ta-ta. Tat. I tattepølle. Ta-ta-ta-ta-ta. Du er en tart. Nu skal vi være. What? Ja. Se, man kan få dem. Yeah. Så kommer han frem. Min finger. Styr dig. Dyr. Skal vi ikke tage en mission? Jo, det skal det. Raftaramba. Der er gået 4 minutter. Bare ved at køre rundt i en bil. Ja. Jeg vil gerne prøve. Jeg vil gerne prøve det. Jeg vil gerne prøve din mor. Jamen, det må du gøre næste gang. Jeg vil gerne prøve din moster. Jamen, det var bare forkert. Jeg kom til TF-kameraet. Ja, hvad er det, du driller? Du driller jo sjærene. Nej, og så slår de væk. Det er nu værd. Stop! Er det sikker?
Du skal finde væk fra kameraet. Jeg skulle da flat. Jeg synes, jeg er flot. Måske. Ja, det er fandme et fail, det der. Håber jeg. Ikke engang. What the fuck? Du var en sultan. Og jeg finder forkert igen. Okay. Sidst alle sammen.